Udsendelsen præsenteres i samarbejde med Ascott Hotel København. Hej og velkommen til TV Glad om Rå. Jeg hedder Jeppe. Og det hedder John. Og i dag har vi et spændende program til jer. Ja, og i dag har Michael har fået den spændende udfordring, at han vil prøve at være bærer. Så har Tanja været ude og interviewe Frank Bam. Ja, og så har Elisa været ude og rejse sammen med sine forældre til Thailand. Men først har Michael fået en glad udfordring. Han vil nemlig prøve at være bager, så det kommer her. Goddag. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at være bager. Er det noget, du kunne vise mig? Det kan jeg tage dig. Det er ingen problem. Skal det være 9 år? Ja. Godt, jamen så skal vi lige have en t-shirt over, du skal have et forklæde, så du ligner en bager. Ja. Så du kom lige med. Ja, jeg forventer at komme til at bage og stå ved kassen. Og det skal nok blive sjovt. Du skal lige have den her over, når du har t-shirt over. Jeg har prøvet at bære det hjemme, men ikke lige en bagebutik. Det er nemlig sådan et smart system her, skal du bare se. Der er lige rundt om liv her. Kan du så hoppe, det kan nå jo? Ja. Lige vende rundt. Sådan det er. Godt. Så skal vi så i gang jo. Ja, skal vi i gang. Vi kan godt vise langt. Så. Vand. Skyld du bare dine fingre her først. Nu putter vi af på den her maskine, og så kan du putte alle ting i. Skal jeg nok sige, hvilken rækkefølge du skal putte det i, ja. Så nu tager jeg lige på den her maskine. Ja. Så skal du bare se. Så skal vi lige have den ind. Klapper vi lige op her. Putter jeg dig her, Mobi. Sæt den fast. Sådan, så kan man den få fingeren i, vel? Så lige snart man lukker den her op, så giver maskinen stå. Ja. Så nu trykker du den grønne knap, så starter jeg maskinen. Det er Mika, men sæt dig her, den kører. Ja. Så kan vi lige lave nogle kager. Ja. For det er så spildt vi ikke tid. Hvis du lægger et kniv det, ja. Trykker den igennem. Ja. Det gør du bare ved dem her, sejser. Ja. Og jo, hvornår står I op om morgenen, hvis du begynder at bage? Jamen først, han kommer klokken 2 om natten. Og så kommer det navn klokken 4. Alt det, hvad jeg har oplevet, det er, hvordan man bærer franskbrød, og hvordan man dypper kage i chokolade, og hvordan man sætter på giver ham, og så går han selv på hylden. Det var sjovt. Er det ikke svært at lave sådan nogle kage her? Jo, til man kan jo. Så, ja. Men det er jo det, man... Jeg har jo en konditor ansat, som ikke laver ansat. Hun er rigtig god til det. Så skal du se. Så har du har en finger. Ja. Det er godt. Så tager vi her. Skal vi døbe en her. Ja. På den kar her. Og det gør vi for det, at hvis vi ikke gør det, så kunne den godt blive tør, hvis den stav. Ja. En dag eller to. Så døber lige den her kar her i. Og kører den her i kant. Og stiller den her jo. Ja. Nu bruger jeg venstre hånd. Bruger du højre hånd? Ja. Det må du gerne så. Og så kører lige af kant her sådan. Og ikke den der. Så kører du, skal vi hen i se. Hvis du gør den her heller. Ja. Og så kører det af bunden af her. Kun af bunden. Nå. No. Eller? Ja. Det ser rigtig godt ud, det. Det er flot. Det kommer næsten.
hvis vi nu skulle gøre det helt rigtigt, så skulle den jo nu ligge i en halv time og hvile. Ja. Og så skulle den så hæve op, og så skulle man så vejne af og slå den op. Men nu er vi jo i fjernsyn, og sådan er en skuespiller, så vores vi er alt for dyr i team. Ja. Så vi snyer lige lidt. Ja. Så vi springer lige nærmere derovre. Så nu vejer vi nærmere af sammen, ja, og så klæder vi den op. Det var svært at skulle forme dem i hånden. Det var lidt svært, men jeg fik det lært. Så vi har jo snydt lidt, så vi har jo lavet nogen i forvej. Og normalt skal de stå, så laver vi faktisk, så de står her et helt døgn, ja, 24 timer. Så det er det her, vi faktisk gør. Ja. Og det er akkurat det samme brød, som vi lavede. Ja. Nu har de bare stået i 24 timer og hævet. Ja. Så gør vi, stiller vi den, skal lige ind her sådan. Og det var godt, man kunne lære at prøve, hvordan man kunne være bager, og hvor hårdt det var at være bager. Og man skulle stå tidligt op og bage, og det var lidt måske lidt. Det kunne jeg så ikke lige tænke på at komme så tidligt op om morgenen og bage franskbrød. Og rosinemar og hert. Så ligger det ned her i bakken. Det var sjovt at være bager, men jeg må helt blive her, hvor jeg er på TV Glad. Så er det færdigt. Ja. Fransk brød. Det er da godt nu. Ja. Det er fantastisk. Lad os lige se, hvor hun sol. Det kan få noget penge i kassen. Ja. Så. Jamen, så ja, tak for, du vil have mig som prøv her som bager. Du er velkommen. Tak. Tak. Hvor er det altså gråt og trist udenfor, hva', Jan? Ja, det synes jeg også godt nok, det er der. Man kan godt have lyst til at tage et eksotisk sted hen. Ja, det kunne være lækkert. Jeg synes, det kunne være sjovt at tage en tur til Thailand, hvor Elisa har været sammen med sine forældre. Ja, det har vi et program om, så det kommer her. Ja, Elisa rejser ud, og det gør hun sammen med sine forældre. I november 2012 var jeg med min familie og nogle venner på en lang rejse til New Zealand. Vi havde videokamera med, og jeg vil gerne vise jer lidt af det, vi så. Indtagning til Bixholm. Nu vendte jeg der også med 86 km på ude med bjergkørsel inden mod Turkan. Nu kører nu længere. Denne bro er lidt farligt og gyngende lidt, og vi er ikke så bange for det.
Vi skal på vandretur op på Storbjerg, som hedder Manku. Elisa, var det en hård tur? Ja, lidt. Men nu er du snart kommet ned. Hvad skal vi sige? Klar til at forlade Motueka. Det er 23 grader i dag. Her har vi hangmangbanks. Og hvad har du lavet i eftermiddag? Jeg var nede på at svømme ved det pool. Lige ved hangmangbanks. Var der nogle kolde pools? Ja, lidt kolde. Og det er lidt varme også. Var det ikke meget varme? Var det ikke meget varme? Ja, meget. Det ene af dem blev varme. Og var det nogen af dem, der lugtede lidt? Den kan nok blive røgnet, ikke? Okay. Altså var det godt? Ja, det er godt, ja. Hvad skal vi nu? Og nu skal vi ind til byen og have noget is. Stor is? Ja. Kæmpe stor. Det får vi til. Hvem skal give is? Hvem skal give is? Vi er kommet hen til tirsdag, og det er i dag, hvor vi skal til Akaroa og besøge Sue og Alistair. Og det er igen dejlig solskinsvejr. Det er min morfars venner i New Zealand, som vi kender. Hun bor i en hus på land med forfar. Godmorgen, Elisa. Har du sovet godt? Hvor er du henne nu? Hva? Skal du have morgenmad? Og nu er vi ude af sejltur til Albert Tasman Nationalpark. Men det skal vi se mere til næste gang. Tak for nu. Vi ses i næste uge. Ja, bare man kunne sitte under solen med palmer og skyer og nyde det. Det vil være dejligt. Ja, så er det bare ærgerligt. Man kan bare sidde her hjemme i Danmark og nyde et kom og se comedy. Nej, når Tanja har lavet et upassende interview med Frank Vam. Så det kommer her. Velkommen i studiet. I dag har vi Frank Vam i studiet, og velkommen til dig, Frank. Tak skal du have. Hvordan er det at være Frank Vam for tiden? Jamen, det er da fint. Altså, jeg er jo på turné, og det kan jeg rigtig godt lide.
Ja, i går var jeg i Aalborg, og så i dag i Aabenraa. Det passer mig rigtig godt. Altså, jeg har jo familie og to børn, og det er rigtig dejligt at være sammen med dem. Men en gang imellem er det også dejligt lige ude at køre en tur. Så er det lidt ro, nemlig. Dit show hedder jo Upassende. Ja. Men hvad er det egentlig, der er så upassende? Jamen, altså, i showet, der er det jo de ting, jeg snakker om. Og man kan sige, alt rigtig sjovt, synes jeg tit, er lidt upassende. Det er jo, når man siger noget, som man måske ikke helt må. Det bliver sjovt. Sådan synes jeg tit, det er. Når man går lige til stregen. Og det gør jeg nok nogle gange i løbet af showet. Hvad er dit formål med showet? Jamen, altså i første omgang er det altid folk til at grine. Det er simpelthen det vigtigste. Og så kan man da godt lave alle mulige overbygninger sidenhen. Jeg vil da gerne have, at folk måske bliver lidt mindre bange for det upassende, fordi samtidig er der faktisk både noget underholdende i det, men der er der også samtidig en lille sandhed i det upassende. En gang imellem, så siger man noget, der er upassende i øjeblikket, men så på den lange bane viser det sig måske, at det var egentlig meget fornuftigt, og så bliver det pludselig passende. Altså, hvis vi skal tage et eksempel, ikke? Altså, at kvinder må tage et arbejde, det var der for 100 år siden utroligt upassende. De skulle da bare blive hjemme og røre i gryden, ikke? Og hvis man sagde, at kvinder skulle have lov til at arbejde og have penge for det, så var man da utroligt upassende. Nu er det da meget rimeligt, synes de fleste. Hvor fik du idéerne til dit show? Altså, det er jo sådan, jeg går jo bare rundt ligesom alle os andre, og så en gang imellem, så er der et eller andet, man støder på, som man synes er sjovt, så får jeg til at grine. Og så tænker man, hvis jeg griner af det, så er måske også andre, der gør. Det kan man håbe på i hvert fald. Og så tager man tit udgangspunkt det liv, man har. Altså for 10 år siden, der var jeg alene, der var jeg single, så snakkede man meget om at gå i byen og feste og drikke og score. Nu har jeg de her to unger og en sød kone, ikke? Så snakker man meget om at sidde i huset, ikke? Fange dræbersnegle ude i haven, bakke en bil ind i naboens indkørsel, så han bliver sur. Sådan nogle ting. Lidt mindre dramatiske ting. Yeah. Men det er stadig et liv, jeg har jo. Hvad er det mest upassende, du nogensinde har sagt eller gjort? Jamen altså, det er et godt spørgsmål. Jeg har sagt rigtig mange upassende ting i tidens løb. Mange af tingene er røget ind i klovnserien. Altså, eller i stand-up-showet. Så snakker jeg om det der. Jeg tror altid, jeg har tænkt lidt, det kan da ikke skade noget, man lige siger, det er højt. Men det kan jeg så faktisk somtider. Der er nogen, der faktisk somtider kan blive sure på en, hvis man siger det, man ser. Jeg vil jo gerne komme med et helt konkret eksempel. Hvad kunne det være, ikke? Altså, hvis jeg nu under det her interview pludselig slog en ordentlig skid, altså, så ville det jo være en lille smule upassende at gøre det foran et fint kamera, ikke? Men samtidig ville det så også være en lille smule morsomt. Fordi man ikke må, så er det sjovt at gøre det. Hvad er det mest upassende, jeg kunne finde på at gøre lige nu? Men det var at slå en skid så stor, og den stol, den væltede bagover. Så ville jeg grine. Okay. Ja. Det, du bør ikke gøre det, Tanja. Du skal ikke. Nej, det havde jeg heller ikke tænkt mig. Bare roligt. Du kan også tage det der vand, der er slynget i ansigtet på mig, ikke? Det ville da også være upassende. Så ville jeg tænke, hvorfor gør hun det? Men det kan da godt være, at det ser rigtig sjovt ud på kamera, når man ser det i tv sidenhen. Så kan der godt være, at folk vil grine vældig meget af det. Jeg har jo selv diagnosen borderline. Ja. Og det vil sige, at jeg samtidig har humørsvingninger. Ja. Har du også samtidig humørsvingninger? Ja, det skal jeg lige love dig for. Jeg er da tit glad, ikke? Men jeg kan også være rasende over et eller andet, der ikke fungerer. Jeg prøver så at gå i et rum lidt afsides, når jeg bliver meget hissig, ikke? Fordi det er næsten synd for andre mennesker, de skal se på det. Men jeg kan blive meget aggressiv, når tingene ikke lige flasker sig. Men det kan også være, at jeg har noget borderline. Hvad ved? Det ved jeg ikke. Nej, men når man lige inden man skal på scenen, eller lige inden man skal præstere et eller andet, så kan man jo godt være lidt presset. Ja. Og der skal man lige passe på, at man ikke eksploderer over ingenting. Ikke? Det kan være, at jeg får et rum, hvor der ikke er hverken kaffe eller chokolade, eller det er koldt, og der skal jeg så sidde og vente 2 timer, inden jeg skal på. Så kan jeg godt blive hissig. Eller at der ikke er ordentlig lyd i salen, eller der kan være mange ting. Så lige inden man skal på, så skal tingene helst bare flaske sig. Og hvis de ikke flasker sig, så kan jeg godt blive meget arg, ikke? Altså, på vejen herned tabte jeg en kop kaffe ud over mig selv i bilen, ikke? For på motorvejen, ikke? Køre 130 km i timen, ikke?
sidder, fordi jeg lige skal ringe dit mobiltelefon også. Det er altså, nok heller ikke. Så får jeg straffen lige på stedet. Nej, det er meget dumt. Så smart. Nej, ja. Det er ikke smart. Og der bliver der rasende ind i bilen. Så det er jo nærmest udviklet til en livsfarlig situation, fordi jeg både skal tørre kaffe op og afrunde en telefonsamtale, og samtidig med at jeg skælder ud på mig selv. Men så kan man jo også sige, at det man ikke må det, og så hvis man ikke havde gjort det, så havde man jo heller ikke stået i situationen. Nej, det er rigtigt. Man har kun sig selv bebrejdet samtidig, ja. Og blive sur på. Mm. Det bedste er, når man kan give andre skyld. Det kan jeg godt lide. Men altså tit er det bare mig selv, der er ikke det skyld i det. Kommer du upassende mere frem, når du er negativ? Ja, det synes jeg da. Altså, der er jo... altså, man skal jo ikke være ked af en gang imellem at være negativ, vil jeg sige. Nu er jeg godt klar, vi hedder TV Glad her, ikke? Men altså, der er altså også noget godt TV i at være TV sur en gang imellem. Og det er jo fordi, når man er negativ, så... der bliver man ofte sådan en lille smule aggressiv også. Og der kan faktisk være en rigtig sjov lidt aggressiv. Altså komikere, der er sure på scenen, de er tit sjove at se på. Altså hvis man er alt for tilfreds hele tiden, så kan det være dejligt og hyggeligt at se på, men det er ikke altid så sjovt. Altså Anders Sand er også altid sur. Det er fordi, det er sjovt. Han rasner et eller andet. Ja. Altså når man bliver vred, ikke, så er det jo der, så mister man sin selvkontrollen. Så kommer man til at sige noget, man ikke må. Ja. Og det er jo der, det upassende selvfølgelig kommer. Det er jo, når man er sur, så mister man kontrollen, og så gør man noget, man ikke skulle gøre. Og i øjeblikket der er det så uheldigt, ikke? Men når der er gået nogle år, så er det noget, man kan grine meget højt af. Jamen, hvorfor er det, de forbudte tanker og skrister handlinger er sjovere, end de tilladte? Måske fordi vi jo alle sammen har de forbudte tanker, og det er jo ikke, der er så en, der siger dem højt. Så bliver alle lidt forskrækket over at høre det sagt højt, samtidig med, at der også er en lettelse i, at andre også har tanken. Så det er både en chok og samtidig en glæde over, at andre også kan tænke noget forkert. For det viser sig altså, når man snakker om de forkerte ting, alle tænker det. Alle kan have lyst til at skubbe nogen en gang imellem, så de falder. Hvad skal der ske efter din turné? Så skal jeg i gang med at lave en klovnfilm. Vi skal i gang med, vi har lavet en klovnfilm, så skal vi i gang med at lave en til, Maja Kasper Christensen. Ja. Det glæder mig meget til. Så... vi sidder og skriver lidt på filmen nu, og så regner vi med, håber på, at vi skal optage her i efteråret, så der kommer en film til næste år. Ja, men det lyder da spændende. Ja, jeg glæder mig også rigtig meget. Så... det bliver sjovt. Jeg bliver dummere at se på end nogensinde. Er det en direkte fortsættelse, etteren, eller er det en helt ny historie? Ja, altså jeg vil jo rigtig gerne svare på det. Jeg skal være lidt forsigtig, fordi det skal helst være en overraskelse at gå ind og se filmen. Men jeg kan godt, uden at sige for meget, kan jeg godt sige, at vi fortsætter, hvor vi slap. Så det er en fortsættelse af historien. Det kan jeg godt sige. Men i modsætning til film nummer 1, så kommer film nummer 2 til at handle meget om Frank og Kaspers venskab. Der sker noget forfærdeligt imellem de to. Okay. Noget, som ikke er så godt. Og det og så handler filmen lidt egentlig om, at man skal være god til at tilgive sine bedste venner, selv deres største fejl, hvis man vil have venner her i livet. Hvor meget Frank Hvam er der i forhold til ham, Frank Hvam fra Klovn af? Hvor meget minder I om hinanden? Jamen, lidt for meget, vil det svært at sige. Altså, bortset fra, at jeg jo ikke har dummet mig, mens vi sidder her. Altså, ikke jeg selv har opdaget det i hvert fald. Men jeg er ikke helt så dygtig socialt, som min kollega Kasper Christensen. Altså, jeg kommer samtidig til at sige forkert. Jeg kommer samtidig til at sige forkerte ting i forkerte steder. Og det gør jeg i virkeligheden, det gør jeg også i Klovn. Ikke? Altså, i Klovn, der er det hele sat lidt på spidsen. Altså, at vi tager den lige et skridt længere ud, end jeg har opført mig i det virkelige liv. Altså, jeg har jo aldrig skidt i en kattebakke i det virkelige liv. Nej. Det har jeg ikke. Selvom jeg har haft lyst til det. Jeg tror, det var alt, vi havde for i dag. Så tak fordi, at du gad at bruge noget tid.
på at komme her. Så... Det var en fornøjelse. Jeg har en gave til dig. Nå, så, ja. Hvor dejligt. Så... Er den upassende? Nej. Nej, hvor dejligt. Har I spist de fleste af dem selv? Ja, jeg har også en rigtig gave til dig. Nå! Det var måske lidt upassende, at halve posen var spist. Så. Ja, det var også meget godt tænkt, så... det synes jeg. Men jeg vil da gerne spise dem alligevel, selvom der er kun nogle ganske få tilbage. Det må du også gøre. Og også tak for den her så... meget, meget fine gave. Tusind tak. Sådan. Noget i den retning. Det er cirka det, jeg hedder. Nå, Jan, så har vi ikke mere på programmet for i dag. Nej, men som du sagde, så er vi jo snart tilbage igen, nemlig. Ja, med nye programmer. Så indtil da må I have en rigtig god dag derude. Vi ses. Præsenteres i samarbejde med Ascot Hotel København.